Ved du hvad, det er så meget Tim, fordi han havde så meget nøje over, at jeg havde callet Paul der. Du vidste det fucking Paul. Ikke mig, mand. Ja. Du vidste, Paul var død, Tim. Vi klarer, vi hopper bare ud i det, eller? Jeps. Ja, ja. Kan vi ikke lave en intro til vores video og sådan noget der? Eller? Det har vi alle andre gjort, Morten. Okay. Jeg vil da gerne lave en intro. Jeg har ikke noget. Jamen, hej alle sammen. Velkommen til Among Us. Vi har en masse mennesker med her. Vi har... Okay, og lige til jer, der aldrig har prøvet det før. Vi snakker ikke, når vi løber rundt og laver tasks. Det er kun, når vi kommer til sådan et meeting. Prøv lige at vente 2 sekunder. Jeg skal lige... 1, 2, 3, test. Det er lejbemor. Det er lejbemor. Okay, lejbemor. Lejbemor. Jamen, det er da rent nok, hun er... Mor hedder lejb. Ja, det er klart. Nå, I stiger bare til, når jeg trykker start. Så. Ja, vi er klar. Rort, jeg dræber dig. Rort, nøj. Så er det nu. Så er vi in-game, gutter. Så er vi fandme back at it. Alle sammen, velkommen til. Vi er... Okay, jeg ved ikke, hvad det betyder, hvad jeg er. Morten snakker ikke. Du skal være stille, Morten. Det bliver en rigtig spændende video, det her. Ej, for fanden, nu tror folk alle, at det er mig. Fordi jeg bare render bare rundt og ikke laver en skid. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Morten, ikke snak. Jo, vi snakker ikke. Du skal slå push to talk, ikke? Push to talk. Ja, vi kan ikke høre på det. Nå, vi klarer bare en masse tasks her. Tænker, vi tager den her. Haps. Skal vi lige passe på, for det kan jo godt være, det er poeten. Det er fandme Paul. Det er Paul. Det er Paul. Nøj. Så er der fundet en. Cap. Jeg for helvede Cap. Ja, hvor fanden var det, jeg fandt ham hen? Ja, det er... Jeg tror, det er Paul. Ja, det er lige ved rummet. Det starter, så man lige løber lige en tand ned, så er der det rum. Jeg kan ikke huske, hvad fanden er det. Ja, det er admin hedder det, ja. Ja, der så jeg Morten. Skal I så gætte, hvem der er morderen nu? Ja, vi skal lige diskutere lidt. Skal vi starte med at lige kaste Morten under bussen og sige, Morten, hvad for nogle tasks har du lavet i den her rundt? God tid. Jeg har opgaver, der ved at udføre. Jeg har ikke fået mod at gøre noget som helst. Har du heller ikke dræbt Cap, eller hvad? Jeg har slet ikke gjort noget. Der kom okay, ikke det... en eller anden stor knap, hvor der stod kill, hvor du trykkede på, og så døde Cap. Nej. Okay, det er ikke Morten. Jeg løb bare rundt, jeg tror, og det... ikke, hvad jeg lavede. Altså, enten så er Morten idiot, eller også så er han virkelig skyldig. Okay, ja, jeg tror, det er begge dele. Jeg tror, hvis Morten slår nogen ihjel i virkeligheden, vil han også reagere sådan der. Yeah. No. Altså, jeg føler lidt for at skip, for jeg har ikke set en skid, jeg har ikke været i nærheden. Op i kaffeet, og så går jeg dernede for at lave en task, og så ser jeg, så er det lækkert lige, og så står Morten der. Hvad gik tasken ud? Altså, jeg nåede ikke at åbne den. Det er så meget Jesper. Nej, jeg tror, det er Morten. Jamen, jeg er bange for, det er Morten. Hvad? Skal vi så bare videre i spillet nu? Ja, og ikke sige noget nu. Hvordan laver man opgaver? Nå, okay, jeg forstår. Så, stille og roligt. Det er lidt... så står Morten der bare. Nøj. Morten, han er bare... Det... Pølge, vent. Han er sgu ikke bange her, Morten da. Okay, det er ikke Morten. Jeg er sikker på, at det ikke er Morten. Jeg tror, det er lige... Hallo? Oh, shit. Jeg er ret sikker på, at jeg har lige trykket report. Jeg så report-knappen komme op. Okay, fint nok. Det er Tiv, der er død. Er det Tiv? Ja. Nøj. Jeg tror, det er Paul, så for jeg så ham rende rundt den. Jamen, Jesper, jeg tror 100% til, at du har ret. Fordi i starten, der rendte Paul voldnøj rundt efter mig. Ja, han stod om mig, og så løb han lidt, og så løb jeg, og så jeg ham igen. Og... Jeg var i gang med at klare det med kortet, og så blev der den der, hvis alle sammen skal klare med pinen, så gik jeg derhen. Og der så godt, du blev stående, Jesper. Hvad lavede du nede ved Mathias? Jeg har ikke lavet ved Mathias. Jeg så Paul, han rendte rundt den med den der benzindunk. Okay, jeg stemmer bare Paul. Ja. Jeg er 200p, Paul. Paul er fuld af lort. I begår en kæmpe fejl, kan jeg så sige. Det må jeg gerne sige. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Er der en eller to? Der er to. Okay. Nå, jeg skal bare ind til admin. Det her, det er støs min hæde. Vi har tabt. Hvis Paul ikke var en post, så har jeg tabt. Er du død, eller hvad, Mathias? Ja, så jeg må faktisk ikke snakke. Ja, GG. Ej, livs! Åh, nøj, så er det mig og Paul. Men det kan være, at jeg får mit allerførste win som imposter nogensinde. Nu når vi spiller med nogle lidt flere noobs. Jeg skal ikke bare prøve at gøre det, og så bare sige, fuck it.
nej. Åh, oh, nej. Åh, oh, godt, det var Rasmus, der så mig, fordi han ved ikke, hvad det er. Så for... Er det... Oh, hvem er død? Det er Tiv, der er død. Det er ved siden af den der mini-biograf. Hvorfor var du derinde? Navigation. Jeg kan fortælle, at det er ikke Morten, fordi han har løbet virkelig meget efter mig. Ja, jeg så godt lige... Jeg, jeg så stadig ikke, hvordan man dræber. Og det, det er heller ikke spillet, ja. Maja Rødt, vi har lige set hinanden. Ja. Jeg har ikke set noget. Jeg kom bare gående, og så vi bort af jer. Hvor så I hinanden? Jeg ved det. Jeg ved ikke. Det var på en gang, var det ikke? Jo, vi så på vej op mod kafeteriet. Jeg tror, det er spillet, Jan. Hvorfor? Jeg ved, det er spillet, Jan. Ja, jeg har nøje over Paul, om han bare selv har self-reportet den her. Ja, det har jeg ikke. Det har jeg altså også på fornemmelsen. Jesper, hvad har du ikke. Hvor du ved henne? Ja, hvor ved kafeteriet? Nej, jeg gik til venstre. Jeg gik til højre, og så gik jeg til venstre. Så ja, det er det rum, det med siden af. De løb ind og løb ud. Ja. Og det lyder, det lyder rimelig suspicious, du, Jesper. Jamen, det er sgu ikke mig. Jeg stemmer for Skip. Morten, det er fordi, du er morder, du, men du kommer ikke til at dræbe nogen. Vi lader bare Morten leve. Åh, nej. Okay, jeg har en undskyldning. Åh, nej. Okay. Så for Satan, Goddard. Der er sgu en død her. Og du er død. Du kan ikke snakke. Med døde mennesker kan ikke snakke. Vent, må man ikke snakke, når man er død? Jeg så Paul komme hoppende op af en ven. Ej, det gjorde jeg altså ikke. Hold nu kæft, Paul. Det gjorde jeg ikke, nej. Noget siger mig også, det er poeten, Paul. Altså, du har selv været over at trykke på den knap der. Ja, ja. Du skal også lige, jeg skal lige lukke min dør. Ja. Jeg stemmer Paul. Hvem stemmer vi? Jeg er livs største fejl, men okay. Vi stemmer Paul. Ja, det går fejl. Okay. Paul. Lol. Nej, og jeg vidste mig fucking Jan. Ej, seriøst, hvad? Jeg havde det kraftedme også på fornemmelsen. Jeg fulgte med vilje efter både spille og poeten. Nøj. Shroomate, ej, pis, jeg vil gerne have været den imposter igen. Poeten, han løber med 5 millioner her. Nøj. Hvem er det? Cap. Det var mig, der meldte den. Hvor var det henne? En død cap. Lige ved den gang, hvor man starter. Lige altså hvor, hvad? Gang, hvor man starter? Jamen, I ved, man starter i det der store rum. Ja, og så hvis du løber til højre, så kommer der sådan en lille smal gang ind i sådan en lille rum. Hvor okay, der okay, jeg er med. Okay. Ja. Men Cap må ikke sige noget om, hvem der dræbte ham. Nej, han er død. Man kan ikke snakke, når man er død, nej. Morten. No. Det kan du heller ikke i virkeligheden, Morten. Er der, okay, men er der nogen, der har set noget? Hvem har været over i højre side af mappet og sådan noget? Der jeg var henne i navigation, og der så jeg en i røde kom løbende. Morten? Ja? Har du nakket Cap? Spørg dig, om jeg har nakket Cap. Yep. Jeg siger ikke noget, mester. Det var det dummeste. Altså, så du vil ikke forsvare dig, så du afviser ikke, at du har nakket Cap? Jeg ved bare, det er dig, der har gjort det. Okay, det er Morten. Det er 100% Morten. Det er Morten, det der. Altså, jeg kender Mathias. Jeg kender ham i mange år. Jeg ved det ham. Jeg kender ham ind og ud. Der kommer Rot løbende. Rot løber 100% efter mig. Er det Rot? Jeg skal fandme hurtigt ud herfra. Ej, det kan godt være, det er Rot. Rot, du skal lave tasks. Du skal ikke følge efter mig. Jeg tror så meget, det er mig, det 100. Ja, så skal vi lige op og fix light. Eller oxygen er det. 3.50. Fedt. Der er Mativ. Jeg tror lige, jeg løber sammen med Morten her, fordi Mativ han nakker mig ellers. Der er Paul. Nøj, og Paul har stoppet lidt op. Som om at, han fortrød lige. Paul han kommer herind, og så nakker han mig. Det er Paul og Mativ. Det er 100. Okay, jeg ved i hvert fald, det er Mativ. Rot, han står bare der. Hvorfor gør han det? Nej, det er sikkert, fordi han prøver at gøre den her. Nu er han væk. Jeg finder okay. Den. Hvad meldte den? Det gør jeg. Han ligger i lower engine, helt nede til i venstre side af mappet. Tio, er det self-report? Nej, det er det ikke. Jeg har også lige set Rot op i kaffeteriet, så er det fandme gået hurtigt, hvis det er self-report. Altså, jeg har lige set Rot nede, altså sådan lige set ham nede ved admin. Ja, men det skal nok passe, han gik ned i kaffeteriet, jeg løb op til venstre. Og så er det også dig spille. Jeg tror faktisk, det er Rot. Det kunne godt
Det kan også være, altså jeg ved det sgu ikke, jeg løb bare rundt, og så fandt altså, jeg ham. Jeg sejler rundt. Altså Morten, hvor var du henne i den her, hvad lavede du? Jeg lavede task. Er du sikker, Morten? Hvad lavede du? Hvad var det, du lavede? jeg var blandt andet hen og lave noget med noget strøm og sådan noget. Okay. Og så noget. Okay, interessant. Okay, ja. Rod, det er sygt meget dejligt, fordi du spørger sådan sygt suspekt ind til mig. Nej, men det var bare, fordi vi også mistænkte dig i anden runde, men nu er der slet ikke nogen, der spurgte dig. Okay, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, du er lidt nøj lige nu. Hvad? Jeg synes, du er lidt nøj. Rod er nøj lige nu. Hvad for nogle tasks har du egentlig selv lavet i den her? Mig? Ja. Jeg har ikke lavet noget, for jeg kan ikke finde nogen. Jeg løber bare rundt. Det er Rod. Vi prøver. Vi ved, du Rod. Jeg tror stadig, det er Morten. Hvad sker der sådan, når vi har stemt? Så bliver han døren. Nøj. Men var det så ikke ham? Det kan det sagtens have været. Okay, jeg mangler bare L, og så er jeg done. Tror jeg. Så har jeg ikke flere tasks, nej. Men hvorfor er der så mange? Det må være fordi Morten, han ikke... Altså, det må enten være Morten, der ikke har lavet sådan tasks. Eller også er det en eller anden, der... Fordi at alle dem, der er døde, ved godt, de skal lave tasks. Der er Paul. Kan jeg lige klare den her? Okay, det er ikke Paul, for så havde han nakket mig. Kan jeg godt være, det er Rod? Og så Mativ. Jeg er i hvert fald sikker på, det er Mativ. Altså, hvad fanden sker der? Jeg synes ikke rigtigt, at der sker så meget. Taskbar, nu ryger jeg overhovedet. Okay, der kom den lige lidt op. Okay, der er også en, der kan sabotage. Jeg tror, det er Mativ. Det er seriøst kun mig. Mativ, han leder bare efter mig sikkert lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så sikker på, det er Mativ. Ellers så står Mativ hernede, mand. Det gør han bare. Paul, han er der. Nej, det er Paul. Oh nej. Nu er noget lys. GG. Jeg vidste, mand! Nej, jeg vidste, det var Rod! Slap af. Yes, men jeg var virkelig bare sådan, at hvis de var mig ude her... Jeg vidste, det var Rod og Tim. Du kan sgu ikke bare stikke mig i ryggen, når du selv er Rod. Taktisk, hvor det er Paul og Cap, der imposter sådan nu. Det er Tiv igen. Spiljern, jeg var seriøst et sekund fra at dræbe dig før. Åh, oh, nøj. Jeg blev reportet, og jeg havde tid på, for jeg havde lige dræbt Leib. Tak. Nå, nu bliver det jo spændende. Nå, men jeg er crewmate i hvert fald. Gør der. Så vi skal bare gå og lave tasks. Det er også fint. Nu skal vi lige skyde nogle asteroids her. 100 p. Morten og Morten. Okay, det er Morten, det er Morten. Men... I må ikke sige noget. Det er bare hovedet ikke mig. I må ikke sige noget. Du snakker hele tiden, Morten! Så downloader vi lige lidt her. Nogle hemmelige filer. Og jeg ved godt, om jeg skal fixe light, men jeg kan sgu ikke lade være med at gøre det her lige nu. Sådan der. Så kan vi gå hen og fixe light. Okay, det blev fikset. Fint nok. Så tager vi bare lige den her. Vi skal bare klare alle de tasks som overhovedet muligt. Doink, doink, doink. Åh, oh, for satan. Jeg er kommet op med en vindkap. Oh shit. Hvad? Leip, så du, hvad jeg så? What? Nej, jeg så ikke noget. Hvad så? Hvad? Hvad skete der? I har lige løbet forbi mig, Cap, Leip, Poeten og Jesper, er I ikke? Jo, men må jeg lige sige noget? Eller det ved jeg ikke. Jeg så Jesper hoppe op af en vent ned i light. Du storfixede light, ja. Og jeg var i gang med en så kunne jeg se venten, den åbnede. Så gik jeg ud, og så kom Jesper løbende fra venstre side. Jeg vil lige høre, hvor fanden er det sket henne, fordi I legit lige løbet forbi mig. Jeg caller ikke Paul. Jeg har været op og trykket på knappen. Nå, hvad gjorde Leip efter Electrical? Hun løb med mig. Hun har løbet med mig op. Hele vejen op til kafeteriet. Ja, nej, hun gik ind til højre. Ja. Og det var jo der, Paul var. Hvordan ved du det? Fordi jeg lige er løbet forbi Paul. Jeg er lige kommet derfra ned mod Electrical, så løber jeg forbi jer fire. Det er enten Jepper eller Leip, det der. Ja, så er det dig. Ja, jeg var lige ved siden af Cap. Så har hun dræbt dem i det sekund, at jeg trykker på den. Ja, altså, det kan sagtens være. Det kan også være Jesper, fordi han var den sidste der kom ud. Ved du hvad, det er så meget Tiv, fordi han havde så meget nøje over, at jeg havde callet Paul der. Du vidste fucking ikke mig, mand. Du vidste, Paul var død, Tiv. Hvad siger du? At jeg vidste, Paul var død? Var død, da jeg kunne... Jeg lige så snart, du trykker på knap din pause, mand. Hvad fanden mener du? Nu siger jeg lige noget. Det er også dumt, at vælge mig ud. Det der, det er 100% cap. Der er slet ikke nogen tvivl. I skal ikke... Jeg voter nu. Jeg tror ikke, det er Jesper. Skip, det er Jesper. Det er Jesper, der siger, vi skal skip. Det er Jesper. Man, what the fuck? Du er fucking dum lige nu, du er. Det er Jesper. Stem Jesper. Ja, vi stemmer ham, så... Det er Kasper, jeg ved det. Jeg har kaldt den. Men det er fint, Rod. Det er fint, Rod. Prøv at høre ham. Prøv at høre, hvordan han går i selvsvår. Nej, det gør jeg nu, fordi du begynder at anklage mig. Hold nu kæft. Ja, men hold øje med Tim. Han slår ihjel. Luk røven, mand.
Nej. Hvad var det? Paul han lå død lige der. Jeg kunne reporte det. Vi kunne ikke reporte det i sidste runde, fordi det ikke blev reportet, så han lå død lige ved knappen, hvor Kasper har trykket. Det er cap, det er det, jeg siger. Nej, okay. Det er jo cap. Nej. Er det dig, cap? Det ligger lige ved bordet, hvor du har trykket, Kasper. Hvorfor kunne man reporte nu? Var han ikke død? Okay, Tiv, han kalder ham Kasper. Det er for real, det her. Paul, han har fået nøje over cap og løbet efter ham. Paul har løbet op mod knappen. Det gør Paul altid. Kasper har nakket Paul og trykket på knappen selv. Basta, Kasper, ud. Ja, ud med cap. Ud med cap. Det var det, jeg sagde. Jeg var ved mit gud, det er Tiv. Så stem mig ud, mand. Jeg stemmer cap. Nøj. Det er Tiv. Stem mig ud. Ellers så stemmer vi bare ud Tiv ud næste gang. Og løg med ham. Han smadrer jer. Må ryge cap så ud af spillet nu. Ja, han må ikke snakke mere. Han er død. I dead. Det må være... Hvem fanden er det? Altså, hvem fanden kan det være? Vi får bare klaret nogle tasks. Der er ikke rigtig så meget at gøre, enten at bare rende rundt og så... Ja, ikke at dø. Jeg har en fornemmelse, at der er et eller andet... Hvad laver Leib? Hun står bare der. Jeg vidste, mand. Jeg skulle lige have reportet, mand. Kæft for dumt. Hun stod bare. Jeg vidste. Hun ventede bare på, at jeg gik op til en task. Det var det, hun gjorde. Ja. To mordere, det er Mathias og det er Kasper. Det er Mathias og det er Morten. Fordi de fulgte efter mig konsekvent begge to i lang tid, hvor jeg prøvede at flygte. Hvor er du måske begge to? Mathias som Jeg flygtede fra Mathias. 100 det er Mathias. Hvad fuck mener I, mand? Hvor er I tog? Okay, det er Mathias. Hør ham. Mathias. Hør ham. Mathias. Og den anden, det er mig. Den anden, det er mig. Ej, hvor hold kæft, mand. Det får vi at se. Det er Mathias. Jeg ved det, Mathias. Så du bare kan... Hold nu kæft. Hvis der står tilbage. Hvis der ikke står noget, så har I tabt. Ja, fedt. Ja, okay. Det er Morten den anden. Det var det, jeg sagde. Det er enten Mathias eller Morten. Nej, Rasmus. Okay. Det er ikke snak. Det er Leibe. Det er Leibe. Jeg ved det. De må ikke sige noget. De bliver ved med at snakke. Hvad fanden? Ej, kom nu. Det her skide kort. Jeg fatter det ikke. Oh my god. Stop nu. Det. Tak. Nå, men så er jeg klar med mine tasks. Nu er det bare rundt og... Hold øje med Leib. Eller Mathiv. Jeg er sikker på, at det er Mathiv. Nej, på en Mathiv, han er jo død. Jeg snakker. Hvad sker der? Leib, hun kom op af den der event. Så nu bliver den Morten nakket. Haps. Ej, hvad lever hun? Nak ham. Haps. Hvem sagde i første runde, det er Jesper, og det er Leib. Jeg sagde, det var Leib. Jeg siger det bare. Prøv at, jeg var 100 på, det var Kasper. Og så derefter, så troede jeg, det var Morten og Tiv. jeg var 100 altså, på, det var Kasper. Morten og Tiv, de løb lige røven på mig begge to, så jeg var 100 på, det var dem. Og det er fordi, jeg troede, det var dig, Rasmus. Først trådt, hvis jeg blev det. Du kan sutte med Silens. Ja. Du leger. Og flyv mig. Kæft, mand. Nå. Så er det bare med at klare tasks, gutter. Det kan vi sagtens. Det er nemt. Jeg render rundt med Jesper her. Der er kommet cap. Hvis jeg dør nu, så er det 5 rib. Der står sikkert en der. Hvem er det? Det er Tiv. Nej, hvad? Jo, hvem var det? Jo, det er Tiv og cap. Så fik vi den. Cap, han står bare og nøjer ud og holder øje. What? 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 Hvad skete der der? Jeg sad og kiggede på taskbaren, om den gik op. Hvordan fuck kunne I nå at vinde det der? Hvad? Fordi vi har nakket alle, mand. Hvordan fik... Hvad har I trappet alle? Er Rot disconnected? No. Nej, jeg er sgu da... Jeg var sgu ikke død. Jeg var da heller ikke død. Eller du døde. Jeg var da heller ikke. Eller hvad? Har vi vundet? Hvorfor har I vundet? Hvorfor har vi egentlig vundet? Altså, jeg stod oven i jer, okay. Gjorde jeg ikke det? Jeg var lige sættet. Jeg skulle vi dræbte alle os. Jeg har nakket to. Hvor mange har du nakket, Paul? Jeg har nakket to også. Så har vi det jo klart, vi har vundet. Jeg har ikke været død. Jeg er død nu her, jo. Du nåede lige at dræbe mig. Nøj. Så var jeg Morten. Ej, hvorfor er jeg altid sammen med Morten? Eller hvad var jeg det før? Nej, det var jeg ikke. Står lige og laver den her. Drink. Klik på den. Og så... Agtigt. Lige, vi tager shields. Klik. Der er Morten.
min fellow imposter. Morten, lige når Morten han bare står og venter på nogen. Please sig, der er en her. Ja, Morten. Hvem døde? Ja, Morten. Hvorfor var det, du løb forbi et lige? Hvad? Jeg ved ikke, hvem der er død, når det er så live, ja. Jeg har lige swipet kortet, og så kommer jeg løbende, og så må hun have ligget ud omkring ved gangen, hvor jeg ser Morten løbe forbi. Og så løber han også tilbage, men jeg ved ikke, om det er, fordi han ser mig. Men det kan også være, fordi han bare ikke ved, at han kan reporte. Jeg ved ikke, hvordan man reporter. Må jeg lige spørge Rotter med, hvor løb du egentlig hen, efter du løb ud? Du startede med at løbe ind til højre derfra, hvor vi starter, og så løb du ud igen. Hvor løb du hen efter det? Så løb jeg til venstre, og så var der sådan en dør, der blokerede, som jeg ikke kunne komme ind af. Men så løb jeg lidt videre, så kom jeg tilbage, så kunne jeg løbe ind af den. Og så løb jeg ned og fyrede sådan noget medicin i sådan nogle glas. Okay, jamen det er ikke Rot. Rot, han er 100% ikke impost. Den eneste grund til, jeg tror, det er Cap. Nå, okay, nu tror jeg så mere, det endnu mere Morten. Men hvad er den eneste grund til, at jeg Morten? Det var, fordi jeg så ham. Jeg så ham tæt på livet. Det er den eneste grund. Det er det eneste, jeg har. Jeg skipper. Jeg skipper også. Okay. Der gik taskbaren op. Taskbaren gik op, så derfor... Så tror jeg, at... Ja. At Mathieu troede, du var mig. Okay. Der var Rot. Shields, den er meget hurtigt klaret. Væk igen. Der kommer Paul. Tak. Fint nok. Der er Jesper. Ham løber lige. Haps. Væk. Morten, han skal ikke løbe sammen med mig. Vi skal heller ikke der. Morten, han hoppede ind i den også. Hvad fanden laver han? Han bliver sikkert bustet lige om lidt. Shit, jeg ved ikke, hvad jeg skal... Det er spillet, Jan. Hvad så er det? Jeg er opvandt på kameraet. Hvad? Jeg er 100% sikker. Hvad gjorde jeg? Det er Jan på den måde. Jan. Det er det. Spille Jan, han løb efter mig i sygt lang tid, lige indtil vi så mødte den anden, og så løb han så den anden vej. Jeg løb op mod download derop. Prøv at høre, det der er væk, det rører, det er så meget, du ved. Ja, Jan. Hvad fuck snakker I om? Jeg er sav. Selvom det godt kunne være, at Cap og Tio Dua kunne sammen om at sige, det var Jan. 100. Hvem er det, vi stemmer på? Vi stemmer på Spille Jan. Morten har nøje overskridt som ven ud. Spillemand! Jeg synes sgu da ikke spillemand! Så Morten, nu skal du fandme bare carry. Hvorfor vil han spille, mand? Kom så. Morten! Hvor er Morten? Der er Paul. Hvor fanden er Morten henne? Hvad laver han? Det var tidligt. Jeg ved, hvem det er. Nej, okay, sorry. Jeg tror ikke, Paul var med mere. Jeg har ordet først. Ja, det var fordi, jeg troede kun, det var Tiv. Jeg troede, Paul var død. Så jeg ville have sagt, det var Tiv, for han er den eneste, der ved, hvordan man slår det der tilvild, der var lige gik til. Men... Nå, nej, det gjorde, her, det gjorde Jan altså også i sidste gang, vi spillede. Og han kan godt gøre det, selvom han er død. Hvor fanden bliver Morten af? Morten, hvor fanden er du? Gemmer du dig nede i en vent? Kan man overhovedet det? Det ved jeg faktisk ikke noget om. Der er Morten. Sådan. Så. Kom så, Morten. Nu går du ind, og så dræber du med Tiv. Sådan. Det var rigtig flot, Morten. Sådan, sindssygt. Kom så, Morten. Og glitch. Så, nak cap. Nå, det kan han jo ikke. Ej, oh my god, der tror... Ej... Ja, sådan, Morten, man. EG, godt spillet, Morten. Sygt lavet. Oh! Sådan, Morten! Sindssygt, jeg sad bare hæppet for hårdt på dig. Jeg kan nok lige klare en runde eller to mere. Mine to brødre, de er nemlig sulten, så bare kigger. Ja. De vil gerne have fransk hotdog til morgenmad. Okay. Har I ikke fået morgenmad? Nej. Jeg er ikke fået morgenmad. Klokken er næsten 2:30. Ja, det er det, der er problem. Skyde noget computerspil. Bang, bang. Vi er crewmate heldigvis, Goddard. Så vi skal bare skyde helvedes til. Okay. Det var fandme nederen, der død, gør der. Men nu er jeg fandme klar. Nå. Okay, hvor mange gik til højre? Jeg så, var det dig, Rot, der gik? Gik du til højre? Jeg gik til højre også. Jeg gjorde også. Jeg gik direkte ned på kameraet. Jeg så dig godt løbe ind i navigation cap. Så du nogen løb ud af den? Nej, for jeg stalte mig, og så det eneste, jeg så, var faktisk bare, at du løb for O2 over i navigation. Det var det eneste, jeg nåede at se. Ja. Og så reporter du. Men, men hvor lå det? Hvem løb til højre? I navigation. Helt over til højre. Så Jan er løbet til højre, Rot er løbet til højre. Ja, jeg også. Vi stod. Leibe også. Hvad med Jesper? Ja, jeg stod lige i døren, inde i samme rum med Leibe. Det er rigtigt, det kan jeg faktisk huske. Hvad er det for rum, Jesper?
Jeg kan sgu ikke huske, hvad rummet hedder. Men er det efter navigation? Nej, det er oppe i cafeteriet. Det er nede i bunden til højre, jeg ved, okay, er det ikke. Når man ikke kan se kortet, når man er... Det er oppe i cafeteriet, hvor du går ind til højre. Tiv? Ja? Hvad lavede du? Jeg har været over ved kameraerne, helt over til venstre. Jeg har slet ikke været der. Så du har ikke lavet nogen task eller noget? Nej, jo, jeg lavede en til at starte med, så løb jeg direkte på cams. Hvad var det for en? Den der med at trække skralden ned op i en... Jeg synes at faktisk, at Jan er lidt sus, at han spørger mig sådan ind. Okay, nu er det Tiv. Det er Tiv. Jeg spørger stille og roligt, bare for en gang skyld. Vi skal bare lige vide lidt. Jamen, jeg sagde i starten, jeg lavede Jan. Altså, vi skal det kan godt være, han er den anden. Ja, vi skal til at vote. Jeg kan ikke lave det, der bruger jeg ikke. Hvad voter I? Jeg skipper. Jeg skipper. Jeg hader den her. Det er min hadetask, fordi jeg er så dårlig til det. Glem, hvad jeg sagde. Jeg er sygt god til det. Og så sker der noget derop. Kan det være cap? Nøj, det er rødt. Jeg vidste! Jeg vidste, man! Nå, så må vi lige tage den her task, jo. I ved i hvert fald, det er rødt. Klarer vi lige dem her? Så. Sagen, så har de fundet mig, tror jeg. Hvad laver du rødt? Nå. Hvad? Hvorfor står du op på ham? Jeg reporter den. Nej, det er jo mig, der reporter. Okay, jeg reportede i samme sekund. Hvor er vi henne i storage, eller hvad? Okay, godt reddet, ind i midten, ja, storage. Godt reddet. Jeg kommer løbende ned ad gangen, så ser jeg livet. Så løber jeg tilbage til den reporter, og så ser jeg, at du kommer løbende samtidig. Må jeg godt lige sige noget? Hvem var det, der løb for mig? Jeg er 100% sikker på, det er Mathias. Jamen, jeg er også sikker på, det er Mathias, fordi han... Nej, han har så underlig adfærd. Hvorfor tror I det ham? Prøv at høre her, må jeg snakke? Ja. Jeg har været sammen med Jesper, han kunne have dræbt mig alene, og jeg var sammen med Cap alene, så de to... Jeg er sikker på, det er Tiv. Og jeg er sikker på, at det er råt. Jeg bruger mig ud. GG. Det er 100 PTU. Og så er det råt den anden, nu når han står og stikker sin ven i ryggen. Okay. Okay. Skulle jeg lave en modsat på Tiv, det han gjorde for mig tidligere? Det er lidt nøjt her, fordi det kan godt være, at det ikke er med Tiv, og så er det Leib eller andet. Men jeg tror lidt, det er Tiv. GG, I har tabt. Ja, det er fint. I er pisse gode. What's up, motherfucker? Det var fucking lort. Ja, jeg så bare Cap, og jeg kom løbende lige efter, at jeg havde slået ham til fanden. Nej, nej, nej. Fanden siger du ikke noget, Tiv, man, i stedet fordi, for? Fordi at I vil vote på mig med det samme, mand. Jeg når ikke engang snak. Jeg gider ikke engang opfart det fordi det er så dumt, at der er så mange, der kan vouch fra mig i venstre side. Jeg ikke engang ved i storage, du ved. Jeg gider ikke engang prøve at fiske det frem. Slap af, Tiv. Sygt dumt. Ja, det kan du sige, hvad vi skal. Okay, det bliver vores sidste, det her, tror jeg. Ja, det bliver også min sidste, jeg skal arbejde. Det bliver også min sidste. Så nu siger den til dig, Morten. Hold kæft nu, Morten. Jeg ved bare, det er råt. Nå, vi er crewmates igen, så vi skal ikke lave noget. Eller jo, vi... Så Jesper, Morten og... Hvorfor er der så mange herinde? Jeg skal lige have den her. Er det problemet hvad? Nej, vi skal sgu da have fikset lights. Der er lys, for fanden. I kan ikke se en sk... Nå, det var så med Tiv. Okay. Jeg var på vej mod ned mod Shells, da jeg ser et dødt lig. Jeg kan dødt lig. Det var et levende lig. Ja. Jeg kan i hvert fald sige, at det er ikke råt, og det er ikke Morten, for vi var sammen. Ja, vi stod lige i en klump dernede. Ja, altså jeg vil sige, det er rimelig godt spillet, hvis det er Jesper eller Mathias. Fordi vi stod og lavede sådan en task til at starte med i, hvad hedder det, caféen? Cafeteria. Ja, det er jeg løb, jeg klapper den der hurtigt der, men så løb jeg ned i storage efter, men hvem løb til højre? Jeg løb til højre, og så, vi var mange, der løb til højre. Jeg kan ikke fortælle navnet på de rum, men jeg har lavet to af de der tasks, hvor man uploader, og så var jeg på vej over for at fix light. Du kom ned til live med mig der. Hvor slog du Christian ihjel henne? Jeg ved ikke engang, hvor han har fundet henne. Jeg stemmer sgu live. Den jeg har også stemt live. Lige ryggen, du. Rot og Morten. Det er så meget Morten. Det er typisk. Lige når Mathiv, han lige har skældt alle ud over, at de hele tiden blamer ham, så er det selvfølgelig ham, der bliver den, og så nu tør folk ikke at stemme på ham. Der er sgu ikke sket så meget her på den task der. Task bare. Nå. Ja. EG. Livs. Fuck. What? Og jeg stakker ryggen godt. Ja, du stakker for hårdt i ryggen der. Så fik vi lige spillet lidt Among Us. Men kæft, det var godt nok hyggeligt, synes jeg. Det er fandme et sjovt spil, synes jeg. Among Us. Men tusind tak, vi så med. Jeg håber, I har lyst til at se med en anden gang. Ellers så husk at tjekke de andres videoer ud. Der står et link nede i beskrivelsen til ja, så kan I se deres perspektiv. Vi ses. Hej hej.